Han er den yngste danske debutant i Champions League nogensinde. Nu er han ny OB-spiller. Kenneth Zohore skrev på transfervinduet sidste dag under på en halvårlig kontrakt med Odense Boldklub, efter han løsrev sig fra sin kontrakt med sin tidligere klub Fiorentina. Jeg synes, det er dejligt at være ude af den kontrakt, fordi jeg føler mig lidt låst i forhold til, hvad jeg selv vil. Jeg håber på, at jeg kan starte forfra i min karriere, hvis man kan sige det sådan, så jeg kan komme i gang igen og få regelmæssigt spilletid, så det vil starte det hele om-agtigt. OB-ekspert gennem flere årtier for Fyens Stiftstidende, Leif Rasmussen, ser Kenneth og OB som et gensidigt fornuftigt match. Det tror jeg, fordi at Zohore han har brug for at finde et sted, hvor han kan udvikle sit talent. Han har jo ikke spillet meget på førsteholdet rundt omkring i Europa på det seneste, og han har nogle af de kvaliteter, som OB mangler. Noget hurtighed, og noget fysik og noget målfarlighed forhåbentlig. U21-landsholdet spiller EM til sommer, og det er et af Kenneth Zohores største personlige mål. Hvis jeg bare spiller godt og præsterer og får lavet nogle mål, så tror jeg også, jeg godt kan komme med. Ja, han har store chancer for at få meget spilletid i OB, og dermed vil han være i spil til U21-EM. For det er jo sådan, at selvom man hedder Kenneth Zohore, hvis man ikke spiller hele foråret, så kan jeg ikke forestille mig, at Jes Torup udtager ham til U21-EM. Så på den måde er det også et godt skifte for ham. Kenneth Zohore kan få sin officielle debut i OB-trøjen, når OB mandag den 23. februar åbner forårssæsonen på udebane mod rækkens førerhold SV Midtjylland.